Hej derude. Det er blevet onsdag. Vi er i Udon Thani, og klokken er lige ved at være 12, så det er tid til bandemøde nede på Good Corner. Ned og møde alle de andre. I kan lige se herude, solen skinner. Det skal nok blive en god dag. Det er Thailand. Vi elsker det. Vi er i Udon, og lad os se, hvad der sker derude. Vi er på The 8 Hotel Udon Thani, og vi er på vej ned til bandemøde på The Good Corner. Så vi skal lige ned og mødes med alle de andre, se hvordan situationen står til, og så se hvad der sker derefter. Ja, så nåede vi på gaden, og vi ses står her uden for 8 Hotel. The 8 Hotel. Rigtig fint hotel midt i Udon. Hernede for enden kan man se, der ligger Day and Night Skrigegaden. Og vi skal herop imod. Vi skal op for enden af vejen her. Og så skal vi til venstre, ned for enden af vejen hernede. Der er masser af hyggelige steder her. Der er noget bar, noget restaurant, noget café. Der er et sted, man kan vaske sit tøj. Der er masser af små lokale nogle kiosker. Masser af tuk-tukker, som man kan se. Det er en meget sløv low season den her gang. Så er det begrænset, hvad der er turister og hvad der er at lave. Så de fleste sidder egentlig bare og venter på at få et eller andet at lave. Det hotel, jeg boede på sidste gang, der havde vi Barnbur Grand. Også et rigtig hyggeligt hotel. Det er der, jeg boede under Songkran. Så det er kun lige få meter nede fra, hvor vi bor nu. Der er en sådan rigtig flink dame, der har sådan en lille kiosk herinde. Lige ind til venstre der. De har alt, hvad man lige skal have noget drikkevarer, eller et eller andet shower gel, whatever, tandpasta, små ting. Og så herover der har vi, ja, der er selvfølgelig også massage. Der er pedicure, manicure, pedicure, manicure. Og diverse barer er der stadigvæk her. Så er der sådan en 24 timers åben laundry herover, hvor man kan gå over og sidde og vaske sit tøj. Sidste gang kostede det 60 baht for en maskine. Jeg tror, de er 14 kilos. Og det er, ja, det er kold, mellem eller varm. Men en kold svarer cirka til en 30-40 graders vask. Koster 60 baht. Tager 21 minutter. Ja. Og så bagefter så kan du smide 40 baht over i en tørretumbler. Og så kan du smide helt lortet i derovre. Og så tager det 24 minutter. På under en time i hvert fald, der har du både fået vasket og tørret dit tøj for 100 baht for 20 kroner. Så har man selvfølgelig selv en lille pose vaskepulver og skyllemiddel med, ikke? Kom vi rundt om hjørnet her. Og nu er vi ude ved den store vej. Der er også en af de hoteller derovre, som flere har boet på. Og mon ikke, hvem har vi her? Der har vi alle gutterne. Der sidder alle sammen her. Jeg vil gå ind og sidde og snakke lidt og hygge lidt med de andre og få lidt at spise. Og så vender jeg tilbage senere, når vi finder på, hvad vi skal bagefter. Så nåede vi til Central Plaza. Det ligger også her i Udon, lige ikke så langt væk fra hotellet, hvor vi bor. Se her, Central Plaza er ikke til at gå glip af. Der er sådan en fin springvand her, med lidt lys og noget ude foran. Masser af parkeringsplads til motorbike og så videre her. Så plejer der gerne at være noget marked eller et eller andet her på den her plads her foran. Under Songkran for eksempel, der er der lavet en kæmpe scene, hvor der er musik og alt mulig underholdning. Men her har vi det store
Central Plaza. Nå, lad os prøve at gå ind i Central Plaza her og se, hvad de byder på herinde. Jeg skal se, om jeg kan finde min mors søster. De render rundt herinde. Og vi skal lige op og sætte noget screen protection på min mors nye mobiltelefon. Så det skal vi lige ind og have. Der var en rigtig god butik herinde. Ej, det var dejligt køligt at komme herind. Der er en masse forskellige butikker herinde. Der er jo alt fra urbutikker her, smykkebutikker. Og så er der massagestole. Det kan vi jo godt lide. Masser af massagestole er der her. Og så kan man se heroppe her. Rulletrapperne til de forskellige etager. Vi skal op og finde dem på 3. sal. Så vi prøver lige at tage rulletrappen opad. Det ser fint ud her, ikke? Der har vi iscenter. Her er en masse mobiltilbehør og mobiltelefoner. Alt muligt med mobiler at gøre. Der er de nye Huawei-modeller. Så der er CSD her. De har også en masse blandede mærker af mobiltelefoner. Mi Shop herovre, og Powerbuy har vi også herovre. Powerbuy er ligesom en form for Elgiganten. Stor kæde i Thailand. Prøv at se udsigten ud over her. Supersport. Kæmpe stor sportsbutik. Alle blandede sportsmærker. Vi er på 3. sal, så vi skal finde dem herhen et eller andet sted. Hvor søren kan de være henne? Ja, så fandt jeg mor og Lotte. De været rundt heroppe på 3. sal. Så nu kan vi gå ned og finde screen protection til mors nye Samsung Galaxy S23 Ultra. Så jeg tror, det er nede på 2. salen. Der er alle mobiltelefonerne. Jeg er ikke helt sikker, om jeg husker ret, men jeg kan huske, der lå en Big Camera butik i nærheden. Så vi prøver lige at gå ned og se, om det er et eller andet sted her i nærheden. Her kan man se, at de har alle mobiltelefoner og tilbehør og alt muligt gejl her. Selfie sticks, skimpler, covers. You name it, they have it. Til Apple-nørderne. Der er en Studio 7 butik herinde. Ren Apple-butik. Realme, en ny model, har de her. Realme og Vivo og Xiaomi. Reno, Samsung, Oppo, alle de gode mærker her, de her. Og så har de selvfølgelig også lige en H&M-butik. Det skal der være en i centrum her. De kan jo rigtig godt lide det her H&M-brand her i Thailand. Det er jo lidt vestlig mærkebutik. Jeg er lige med mor og Lotte op og se deres hotelværelse her på Centara ved siden af Central Plaza. Og vi er oppe på 9. sal. Men se lige en udsigt heroppefra, når man går rundt her. Kommer ud af elevatoren her. Så inde i midten herinde, hvis man går ind i midten, så kan man se alle lejlighederne her. Og så er der sådan et så er der sådan en hel plads hernede i midten, hen over receptionen. Så jeg ved ikke hvorfor. Man kunne måske have et eller andet show eller et eller andet dernede. Og så kan man se alle lejlighederne her. Jeg tror, der er 11 etager. Men man kan godt se, at det er en lille smule mere eksklusivt end det hotel, jeg bor på. Men lad os lige prøve at gå ind og se, hvordan sådan et værelse her ser ud herinde. Hvis vi får lov til at filme inde på deres værelse. Må vi filme herinde? Ja. Lad os se her. Vi kommer ind her. Kortet her.
Makeup room. Der kan man så justere her, om man vil do not disturb eller makeup room. Og så lyser den herude. Så lyser det her udenpå. Der er også en ringklokke. Og man kan så se toilettet herude. Kan vi starte? Det bliver lige et hurtigt værelse. Hotelværelse review her. Ret stor bord med vask. Spejl på hele væggen. Så har vi glas indlukket. Bruser. Kæmpe spejl her. Kommer vi ind i the main room. Selvfølgelig en lille bord til kufferten. Så er der en lille huselefant. For selvfølgelig skal man have en huselefant. Og hvad skal vi skyde på? Er vi oppe i det er nok en 50 tommer. God størrelse tv, fladskærm. Med, hvad har vi her? En lille bar. Der er lidt sukker, te, kaffe. Og så er der fyldt godt op i en the mini fridge. Og der er lidt agnask på herovre i siden. Hyggeligt. Så har vi en fin stol her. Der er faktisk 2 stole. Med fingerbananer. Så ligger der lige sådan 2 fine bananer her. Nå, der var 5. Og her har vi udsigten ned til indgangen af centrum. Og fitnesscenter dernede. Og vejen kører lige herude. Og selvfølgelig sengene, de står her. Det er et rum med 2 enkeltsenge. Kæmpe hovedgær med et rundt gulvtæppe på væggen af en eller anden årsag. Meget sjovt. Så med lys på hele panelet her. Hele sengegavlen. Og så kan man, der er klap ud lys hernede. Læselys i sengegavlen. Det er meget smart. Og så standard old school thai-panel her. Så man ikke skal rejse op, når man er gået i seng, til at tænde lys. Entry, mirror, bed. Og der er timer og alarmklok. Aircondition on og off. Og high, medium og low. Det er jo simpelthen genialt. Og for ikke at glemme USB i stikkontakten. Så. Det var lige en hurtig rundvisning herinde fra Centara hotellet lige ved siden af Central Plaza i Udon Thani. Det var hotelrundturen. Vi ses derude.